Tabu trends, det er, hvad det handler om her på den første dag i Investor ugen. I kan se programmet helt frem til ja, når det passer for jer, så så uanset hvornår I ser med, så velkommen til. Vi har en debat foran os her på 10 minutter kvarter, hvor vi skal prøve at forstå tabuer, øh, som øh, bliver til trends, og hvordan vi kan investere i dem. Med mig her i studiet har jeg Peter Smed, og du har været analytiker og er analytiker hos os, og du har været med til at dække forsvarsaktier, som i hvert fald for et par år siden, inden Ukrainekrigen var ude i kulden, kan vi hele tiden sige, men som er kommet indenfor i varmen. Og Thomas Grundlund Nielsen står derovre, og vi har jo også i et andet program talt om atomkraft, som tilsvarende, ja, i virkeligheden jo også har været ude i kulden, kommet ind i varmen, Begge ting kom jo i virkeligheden øh, på agendaen, fordi af forskellige årsager krigen i Ukraine øh, bød det. Altså på den ene side set, forsvarsaktierne, man skulle investere mere i, øh, ja, i forsvaret, sikkerhed, og atomkraft, man skulle være mere uafhængig af, øh, af hvad hedder det, Ruslands energi. Ja. Lige for at starte sådan et det sted, altså det forår der sidste år i 2022, Hvordan, nu er det kommet lidt på afstand. De to sektorer har faktisk gjort det godt, siden I to har skrevet jeres analyser, og, det må vi sige op og vel 20-25 procent. Hvordan, oplevede I, og hvordan oplevede I det forår? Altså nu sidder I selv og arbejder med sådan nogle ting. Var det, var det, kom det som en overraskelse, at det lige pludselig kom indenfor i varmen med, med de respektive sektorer? Thomas, du har arbejdet lang tid på atomkraft, så ja. Var, var, ja. Det, var, det, overraskende? Altså, <coughs> ukraine var, var, var bestemt en overraskelse. Ja. Uh, men at, og, og, det gav et boost til atomkraft, men, men, men det er længe, ser man på den danske befolknings uh, accept af atomkraft, mm. så er den længe været opadgående. Ja. De sidste fem, fem år yes. har, øh, har, vi set, at uh, det er gået fra 20-50 der går ind for atomkraft. Okay, så den, på den måde ja. var, var det ikke så overraskende. Og hvad, hvad tænker du, Peter, i forhold til... Uh, altså, du har jo ikke selv været investeret i forsvarsaktier, men du kastede dig over det, fordi du kunne se, at det, at det var noget. Jeg kastede mig over emnet, fordi jeg synes det var interessant. Det var et pendul, der svingede. Ja. Um, og det, og det, var da, det, det synes jeg var overraskende, for det har været et, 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 som, som investor i, i Danmark, i Europa især, og Danmark specielt har det været no-go. For dem, sådan, der anså sig for at være sådan, hvad kan man sige, sådan ordentlige investorer. Ikke? Og det kan man sige, det, er jo så, det har jo så i den grad ændret sig, som du også siger, Thomas, altså det, det er jo gået fra, nu har jeg også fulgt debatten tæt, at det var, at det var noget, man debatterede herunder også som investeringer, tænker jeg som noget, hvor man tænker, skal vi have atomkraft i Danmark? Men det, jeg har lært om det her, det, er, det handler det jo ikke om. Det handler jo om i virkeligheden atomkraft. Der er mange regeringer rundt om i verden, som ser mere positivt på atomkraft, fordi de har behov for det, og dermed er det en sektor i vækst. Og det gælder jo i virkeligheden også på, på forsvarsaktier. Altså, at fra, man ligesom sagde, at det er noget, vi ikke ser, så, så er sikkerhed. Og de to trends, sikkerhed og, hvad hedder det, og energi, de er jo bare blevet meget, meget, meget væsentlige. Men der er jo også bagsider af det. Regulering for eksempel. Ikke? Hvad, hvad ser I to, som, som man skal tænke over, når man går ind i de her sektorer? Altså, kan, kan, er være en, der vil byde ind på det? Regulering, det her med, at det er, at det er staten, der i virkeligheden ja. Ja, er bestemmende for meget, der sker i de her sektorer. Ja, altså det, det er klart, det, det er en politisk risiko, i det her. Mm. Men det, jeg hæfter mig ved, det er, at i USA ser vi uh, både demokrater og amerikanere gå stærkt ind for atomkraften nu. Mm. Og vi ved jo vi ved jo for det her med Trump og Biden at der ikke er mange ting amerikanere kan blive enige om lige for tiden. Det er meget polariseret. Det Men det er altså atomkraft kan de faktisk blive enige om. Ja. Det det skal hjælpes fremad. Ja. Og det, er jo, og det er jo sådan set en, en, en god trend man kan sige at på forsvarsaktier er man jo også enig om de 2% øh, at det er noget som næsten uanset hvad nok kommer til at gælde i hvert fald de næste 5 til 10 år så lang tid vi kan vi kan vi kan Det er jo, man ser det ikke, men, men der er jo den der politiske risiko og det gælder vel både atomkraft og forsvarsaktier. Hvis, hvis den kan svinge den ene vej kan den jo også svinge den anden vej. Mm, ja. øhm, og, og det, det er jo en, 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 en risiko og når du har øh, staten, staterne, som primære aftager af produktet, mm. ja, så kan de jo sige nej. Øh, ja, og det skal man tage med. Og det skal derfor, skal men, som, men om, om, det, ja. om det er sandsynligt, uh, sandsynligt, uh, om det er sandsynligt, at vi skal at, at man vil sætte ned, hvad man vil bruge for forsvarsbudgetterne. Det, det synes jeg ikke, lige, der er noget, der sådan i sol og måde, der, der, der tegner på. ikke Men det kan man jo ikke... Nej, men det skal man bare have med i sin analyser. Ja, det er politiske beslutninger. Men når vi så ser på det... Jeg kunne jo starte med at spørge dig, Thomas, som sidder over i atomkraft, altså hvordan har du det med forsvarsaktier? Kunde du, synes du, de er interessante? Kunne du finde på selv at investere? Nu sidder I jo i jeres ja, ja. investerings med, med, grøn energi. Ja, ja. Det, ja. ja, men altså privat kunne jeg godt, altså, fordi øh, der er ingen tvivl om, at vi har sovet i timen øh, i Vesten. Hmm. Og skal vi op på de 2% i BNP, øh, alle lande, så kommer det til at, synkronisere, til at skulle købe <gødme> meget forsvarsmateriale. Ja, ja, så, det, ja. det, det, så det giver noget mening. Ja. Og interessant er jo egentlig også det, der, at når vi taler grøn omstilling og forsvar, så er det lidt, lidt de samme. Der er nogle overlap i sektorer, fordi hvis vi skal have metaller ja. til forsvaret, tror vi kan blive om, vi skal have chips til moderne forsvars ting ja. Ja. også. Og det er netop også de to, to komponenter, der indgår i, i grøn omstilling. Ja. Metaller er big time, hvis vi skal omstille, det, grønt, yes. og, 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 og chips for at styre altså elektrificeringen. Yes. Så, Så man... der er nogle overlap mellem de to, de, de to ja, brancher? det er der. Ja. Og, og, hvordan ser du ind i, øh, følger du med i atomkraft som en sektor? Nej, der... nej, nej det gør jeg ikke. Nej. Det gør jeg ikke. Øhm, men jeg skrev jo en, også en, en, elektrificeringsanalyse for, jeg, jeg kan ikke huske, gang inden sommerferien. Mm. Og, og, den, synes jeg, den, den, den havde ikke atomkraft med, men, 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 men det, det Thomas har fat i, synes jeg, jo er enormt interessant med, med den her grønne omstilling, der skal til, og hvad der skal til af komponenter. Ja. Øhm, om så... Øh, ja, det er simpelthen... så i virkeligheden er vi jo også ude i, at, hvis vi tager atomkraft, at, at der ligger, der ligger øh, relaterede industrier. Øh, og i virkeligheden taler vi jo også om, inden vi gik i gang her, der er jo også et enkelt selskab på, på din liste, som også er med i analysen, som er også i forsvarsindustrien. Øh, det er, du kan lige nævne, hvad det ja, er for uh, BWXT, det gamle Babcock Cockerwill. Og hvad er det, de, de har? Hvordan er det, de hænger sammen? De, de laver simpelthen udstyr til, til ubådsbranchen. De, de beriger, højberiger berier uran, altså til våben. Mm. Æ, ikke civil uran, men, men altså militært uran. Så der har ja. de et ben ja. i, i hver lejr? De, de har et ben der, ja. Ja. i ja. Også, ja. Og, ja. ja, og så taler vi også om, at de her agendaer, hvor det man kan sige sikkerhed, er en en meta kan man sige agenda lige pludselig og der er forsvarsaktierne vigtige grøn omstilling er også en, en, en kan man sige agenda der er kommet for at blive og der tror du i hvert fald på Thomas at der er så meget behov for grøn ja. omstilling så ja. der vil blive plads globalt ja til de ja, det er både over. Ja. Det er der, der, er ja. både plads til vindmøller og solceller og atomkraft. Også selvom man i Danmark er, er, langt om man så må sige, tilbage i forhold til at omfavne atomkraft, ja, ja. Er vi jo ja. nok stadigvæk må sige politisk set, vi, vi er. Hvis ja. vi lige ser øh, med danske briller ind i de her sektorer, vi har ikke nogen børsnoterede selskaber så meget kan jeg allerede nu sige på inden for de to sektorer men men findes der hvad findes der af danske selskaber Thomas inden for for atomkraft der arbejder med atomkraft ja, der, der er to Københavnske startups skulle man kalde dem ja. Copenhagen Atomics og og Seaborg der blev startet for små 10 år siden mm. som efterhånden ikke er helt startups mere de begge, begge har over 100 medarbejdere nu og ja. Og jeg, jeg tror, at vi kan vente nogle, nogle måske endda inden jul, nogle store nyheder på den front okay, okay. Øh, i, i kapitalrejsning. Yes. Men det ja, bliver så jo så ikke så. børsnoteret. De, der, er ikke, der, er, der er ikke planer om at børsnotere dem lige for Så skal man have ja. ret dybe blommer, ja. hvis man skal nå at være med det. Ja. Man kan købe Kum uh, hekker over noget, der hedder Fonderbeam Okay, men det er sådan over the counter-marked, yes. som, som, som ikke er så likvid. Det er ikke det, vi plejer at. Hvad hedder det? Ej, Nej, det er det. Ja, det er mere, ja. men, men omvendt kan man sige, det er jo noget, der sker i USA, hvor man kan få lov at komme ind og købe små andel af, af unoterede aktier. Ja. Det er jo en trend, der har været i USA. Og hvad med, for, hvis vi ser med ind i den danske industri for, for forsvars, ja, forsvarsindustrien? Der, der findes jo forsvarsvirksomheder i ja, Danmark med. Ja nok terme, som den mest kendte, hvor kendt den endnu er i øvrigt. Mm. Øhm, men der er jo ikke noget børsnoteret. Nej, øhm, det er der ikke. Så, så jeg kan ikke lige stå nu og opfinde en eller komme i tanke om nogen, der sådan er som underleverandør. Nej. Og det, øh, det, det, det er nok ikke noget. Det er ikke måde man kan komme ind i sektoren på. Og jeg kan jo så løbslyde for at i et andet program, vi to har lavet om forsvarssektoren. Der peger du rent faktisk på en svensk og en tysk øh, aktie, som, som, som dem der kunne være interessant at kigge på. Når du nu tager din svenske og den tyske aktie og ikke amerikanske aktie, hvorfor egentlig? Altså. Ja, det er jo det er jo det er jo den her med, at, at amerikanerne har og har altid haft i hvert fald i mange år et højt budget, ja. et forsvarsbudget. Yes. Og europæerne har jo vi har jo efter. Mm. Og det, det, er jo det, her, det er jo den her indhentning af budgettet, altså tyskernes 100 milliarder fond. Ja. Øhm, svenskernes, danskernes, at vi skal op på 2% af BNP. Yes. Og kommer, og til, er, at områder, kommer eller... til at købe ja, i lokalområdet også. Vi kommer også til at købe. Vi undgår altså, køber jo også fra amerikanerne, mm. men der er en eller anden. Det, det, det virker som om, og det har i hvert fald også været tilfældet, siden vi, vi, vi lavede analysen, at, at, at efterspørgselen efter europæernes grej er mm. endnu større end efter Amerikanerne, altså yes. den relative forskel er større. Og hvad siger vi på den på den note, Thomas i forhold til um, atomkraft og Europa? Altså hvad? Ja. hvad er, vi, er, vi, er vi med uh, i Europa i modsætning til eller i forhold til USA, Asien og så videre? Ja, altså Frankrig har har jo været pioner i mange år på ja. på atomkraft. Mm. Det man kalder tredje generation og anden generation. Ser vi på fjerde generations. Det som danskerne udvikler nu. Der sker ikke så meget i Europa, udover i Danmark og lidt i England. Der er det USA, der er, og Kina, der er i front der. Så dem, du har med, hvor mange af dem er europæiske? Ikke, De, der, der er kun én. En. Og og en svensk. Det er Stuttgart. Det er, er præcis er, Resten er, er amerikanske. Lukket op i, en, i et andet ja. program, hvor vi går tæt på dem, og Stuttgart som det svenske selskab, der leverer ind der til. Så, så alt i alt, så må vi jo konkludere, at, at, at det er i hvert fald to tabuer, der er til trends, som man vil. Noget, vi følger med i, og noget, vi forhåbentlig også kan følge med i de kommende år i, uh, her i, i InvestorUne. Lige til sidst, uh, 24-25 nu har det gået fremad for hver jeres sektor, om man vil, uh, det sidste års tid. Uh, hvad, hvad forventer I, at det, det kommende år, kan den vækst fortsætte, kunne jeg spørge på, på Forsvarsaktien hos dig? Ja, altså væksten i virksomhederne. Efterspørgselen er jo ikke noget, det er jo ikke noget der bare lige kommer og går. Okay. Efterspørgselen. Det, er jo, det, er jo, det er jo langsigtede projekter, hvis man skal lave et kampfly, eller en kampvogn, eller et, et større IT-sikkerhedssystem. Så, så på den måde er efterspørgselen jo sikret. Aktierne er ikke specielt dyre, så på den måde kunne man sagtens se det. Men, ja. men du har jo den her den her politiske risiko som sådan en en yes. en trigger der ligger bagved. Ikke? Og så den altså og så det det vil sige altid, som man gør, se der godt for. Ja. Og så er der jo også den her som som en del danskere har sige, jamen er det noget for mig, eller er det ikke noget for mig? Ja. Og det gælder i hvert fald for forsvarsaktier. Ja. Det gælder formentlig måske også for atomkraft, selvom det måske er mindre efterhånden. Hvad ja, det, siger jeg, ja, altså, jeg tror nu, jeg tror det gælder begge steder, ja. det er det er sådan en øh, en enten enten eller, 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 Ja, ja, ja. Og så kan det godt være at at sige at, at, at det har ændret sig fra at populariteten er stigende. Mm. Men det er stadigvæk sådan en, nogen vil, og nogen vil ikke. Og det må man jo gøre op med sig selv. Det er jo, det er jo ganske rigtigt, ja. Og hvad siger du, øh, hvad det, Thomas, i forhold til, 2024 øh, til, til 24-25? Hvad tror du på? Ja, altså man skal gøre sig klar med den her branche her, at det er meget, det er langsigtet. Ja. Det er, altså, atomkraft er i boen langsigtet, ja. og det er energi, set vi taler om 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 3-4 år for at bygge de her reaktorer mm. Det er også også de nye små, ikke? Okay. Men altså det vi ser nu, det er jo altså allerede at Centus Energy, de har allerede overskud og, og omsætning og vækst. Og vi taler om price earning på, på omkring 10. Yes. Det synes jeg jo egentlig er godt, man kan forvente noget af i, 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 allerede i 2024-2025. Ja, ja. Men du siger i virkeligheden, og det er vel fair nok, at begge, og det gælder for begge industrier, det er langsigtede industrier. Ja. Det er noget, der kan ligge og lune, om man vil, og så, og så kan det være med 5-10 år hen i ikke? Jo. Og så tage det frem og se på, hvordan det, det så ser ud. Så, øhm. Men øhm, de her, øh, Peter Smed, Thomas Grønlund Nielsen, tusind tak, fordi I kom ind og gjorde os klogere på to spændende sektorer til jer derude. Jeg håber også, I er blevet klogere. huske, at der er rigtig mange programmer her i Investor-ugen om mange forskellige emner. Vi er tilbage på kanalen, og det sker ja, allerede i dag med flere programmer, også de andre dage. Så følg med på shareholders.dk. Se også om aftenen på DK4, hvor vi laver programmer der. Vi glæder os til at se jer derude. Pas godt på jer selv og hinanden.